alle sammen. Velkommen til Lille Rastrup til vores hyggelige påskefrokost. Vi glæder os til at forkære jer med god mad og en god stemning. Vi ses snart. Super, tak. Hej med jer. Velkommen til. Hej. Hej, velkommen til. Ja, tak. Goddag, velkommen til. Tak for det. Vi er, kan man sige, jeg skal bare byde jer velkommen. Og buffeten er faktisk klar. Ja, det er åbent. Så vi er klar til påskefrokost, hvor det bliver intercel bord. Og det er med koldretter, det er sild og røget laks med hjemmelavet curry, salat og dilldressing, og så noget frisk blandet salat, en bacon og portærter, en fiskefilet med rejer og en hønsetarteletter, en frikadeller og lam og flødekartofler og som sauce og mintchili. Og så senere hen, vi vil servere noget påske lavkage og osterfald, og så kaffe og te. Velkommen alle sammen, og god påske. Så serverer vi det vores kage til slut til vores påskefrokost. Vi vil sige tak for i dag, og vi glæder os til igen at se jer på mors dag til vores Sunday kaffebord, og til frostdag i juni til vores torsdag tapas. På gensyn, og tak. God påske. Tak. Skal jeg gå væk? Ja, nej, det er ordentligt. Har vi ikke mere mælk? Og så dobbelttjekker også, at det er mælk derovre i en anden side. Hvor mange skal du have? Værsgo.